Det var en fantastisk tur, jo. Nå, det var fedt. Det var rigtig dejligt. Rigtig fedt vejr, ikke? Ja. Så man kan jo fandme... Ja, hvis vi havde været lidt længere op, så kunne vi have set nærmest hele Danmark, jo. Ja, men det var skønt, jo. Det er simpelthen så godt. Der sidder I jo godt. Ja, ja. Det er første klasse herude. Ja, en lille første klasse. Ja, det siger jeg. Men vi kan sidde her. Ja, ja. Hvor langt flyver I normalt med den? Den har jo de lange ture. Også sydpå. Rom har været lidt charter, Nice. Okay. Ja, lidt over Nice. Athen en enkelt gang. Ja. Okay. Den kan flyve langt. Det er dig. Ja, ja. Hvad er det for en lyd? Ja, ja, det er hallo? Der er sgu rigeligt at lave herude. Christian, jeg ringer lige om 10 minutter. Fedt. Ja, jeg er nede med flyveren, ja. Ja, jeg ringer lige senere. Hej. Det må man sige, det er det. Dejligt flyvemaskine. Ja, også fedt som passager, ikke? Ja. Ja. Dejligt råd. Det er meget mere. Ja. Tak for det. Fint, ja. Tak, hej, godt show.